så kører vi. Fra skibe til lager, fra møbler til kager. Vi triller for alle, og yep, her kommer Palle. Vi kører ned ad gaden og holder lidt i vejen. Ja, undskyld, vi fylder lidt her. Der skal jo vare på de hylder der. For det er os og chaufførerne. Vi holder hele Danmark kørende. 24/7, både dag og nat. For det er os og chaufførerne. Aalborg, Valby, Vinterby, Øster, Svendborg, Tønder, Ærø, Anholt, Ringe, Østerbro.